I den her video, der kommer vi til at snakke om, hvordan du kan lære at lave et L-sit, også kaldet en katete, typiske fejl og progressioner. Til at starte med, så vil Signe lige demonstrere, hvordan man udfører et L-sit. Så med strakte arme presser hun kroppen op fra jorden og holder sig i en 90 grad vinkel med knæene strakte. Den første progression, vi vil gennemgå for at lære at sidde i et L-sit, det bliver selv samme position, men i stedet for at have knæene helt strakte, så bøjer vi dem ind til 90 grader. Så Signe hun presser sig op, skubber skulderen ned mod jorden og løfter knæene op. Så ved at lukke kroppen mere sammen, så bliver det altså nemmere for os at sidde i den her position. Når man har styr på sit halve L-sit position her, så vil næste skridt det vil så være at begynde at strække knæene ud, men i stedet for at holde dem helt vandret, som vil være lidt hårdere, så holder vi dem med en hældning nedad. Så Signe hun skubber sig op igen på samme vis som før, og holder knæene strakte, men her der må benene altså gerne hælde en lille smule nedad. Så det her, det vil jo så være skridtet, før man kan komme helt op og holde sig selv vandret. Så i takt med, at man bliver stærkere, så løfter man selvfølgelig bare benene op mod horisontal. Her til sidst, der vil vi lige vise en supplerende øvelse, som man kan lave, for at lige få det sidste styrke, der skal til, for at fuldende sin katete og komme op og sidde vandret. Så Sines udgangsposition er den samme, som hvis hun skulle lave en rigtig katete. Herfra placerer hun bare armene ned mod knæene, og så løfter hun fødderne så tæt ind til kroppen, som hun kan komme til. Det her er en rigtig god styrkeøvelse for maven og hoftebøjerne til at træne den her kompression, altså at kunne lukke sig sammen, som kateten kræver. Når du så har fået rigtig godt fat på din L-sit ved brug af de her progressioner, så kan du så lige tage den skridt videre og arbejde lidt ekstra på din stabilitet ved at udføre samme position i ringene. Det stiller altså dramatisk større krav til skulderstabilitet og vil gøre positionen væsentligt sværere at holde. Så Signe, hun vil lige demonstrere en gang, hvordan det ser ud. Så kommer op, strækker armene, drejer ringene ud af og løfter benene op til vandret. Så nu har vi altså gennemgået progressionerne for, hvordan du kan arbejde dig op til at komme op og sidde i et L-sit. Og efterfølgende, når du så kan sidde der, hvordan du kan så gøre det endnu sværere for dig selv ved at udføre samme position i ringene. Noget man også lige skal være opmærksom på, det er, at hvis man har problemer med mobiliteten, særligt i bagkæden, så er det altså også noget, der skal arbejdes på sideløbende. God fornøjelse.